Jeg føler, det er ved at blive en lidt lang let's play det her, fordi jeg ikke kan finde ud af at gennemføre det. Voila. Woohoo! Gatling gun. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Det er jo et af det samme, det der, han har sagt. Kravl op til det åbne vindue. Fedt nok. Hvordan kommer så derop? Kan jeg kravle op her eller noget den stil? Nej. Hvad misser jeg så her? Yes. Men så skal jeg vel ikke den her vej, skal jeg det? Bare skal kravle op til det åbne vindue. Jo. Det må være... badum badum. Okay, så jeg skal sådan herover-agtigt. Jeg kravler op til det åbne vindue. Du har ligesom faldet nu, Marker. Godt. Så begynder der at ske noget. Eller hvad? Jeg kravler op til det åbne vindue lige deroppe, ikke? Hvordan fjern kravler jeg derop? Åh, nu ved jeg det.
dum pap Morten. Den der kæde kan jeg vel kravle op, kan jeg ikke det? Ej. Oh. Lucky! Lige præcis. Nej, okay, der er ikke noget her, jeg kan kravle op i. Eller hvad? Jeg forstår det virkelig ikke nu. Nå, så må jeg bare satse på, at der er noget ude, man kan klatre på, altså. Nej, det var der heller ikke. Altså, jeg forstår det ikke. Ja, okay. Så man måske har regnet, eller kunne se sig og fumlet en masse rundt, og kan ikke finde det her lortø. I stedet, hvordan kommer man op til det freaking vindue, der er sådan en crap, det ene eller andet lort. Så finder man ud af det. Åh nej, det er bare en stige dig. Eller bagerst. Tak for lort. Elendig game design, mand. Kravle op til det åbne vindue, yes. Så... okay, det var ikke godt nok. Det er i hvert fald den der, jeg skal op af, og så må jeg lige finde ud af, hvad jeg skal derfra. Ja. Det er bare rent snyd alt det andet lort her åbenbart. Oh. Sådan der. En freaking stige. Yeah. De tager gas på mig. Jeg hader dem. Og så har vi de røde sten her. Fantastisk. Og på dem. Hop derover. Flot. Ned her. Og ammunition, ja tak. Og det er så RPG. Har jeg stadig det? RPG! Åbenbart. Så er vi ved at være inde nu. Noget sært. Ja. Probably should have warned you about them. Warned me? Ja, de er jo ikke klamme. When were you planning on telling me? Just lay low and stay out of their way. Ja tak, dem skal... åh, oh, skal man ikke ønske at lege med. Sådan der. Det vil sige, det synes jeg simpelthen er en fejl i spillet her, for alt det andet det virker så meget åbenlyst. Og den der, du... hov. Det var virkelig så lang tid, at det blev frustrerende til sidst, altså. Det er fint nok, det må gerne være en lille smule udfordrende. Men det skal ikke være sådan, at man har lyst til at smide med controlleren til sidst. Fordi man bare tænker, åh lord, det spil, jeg gider aldrig nogensinde at spille igen. Ja, der kommer masser af løbende nu. Så der har været de der dimser og dræbt alle deres mænd. Fantastisk. Dem har jeg absolut ikke noget imod, når de går og tager angreb på de andre, men hvis de går og tager angreb på mig, nej tak. Ikke sjov. Høj. Sådan der. Åh, sjovt. Og så skal du hoppe ned igen. Flot, Marker. Så vi har tårnet. Ja, det var måske rigtig nok den anden vej, der. Åh. Nå. Ej, det var smart. Den havde jeg ikke lige tænkt over selv. Eller set selv. Sådan. Oh crap. I'm tired of your excuses.
Look, give me some more time. That's all I'm asking. I have given you enough time. I have brought you the dagger. Now, where is the gate to Shambhala? Look, Zoran, we know... I have not come this far to be thwarted by your incompetence. We know the answer is somewhere in this room. We just have to find it. Meanwhile, Drake remains just one step behind I clearly hired the wrong man for the job. Helt klart hyrede den forkerte til jobbet. Jeg synes, du har fået Drake i stedet for, men Drake tror jeg ikke vil samarbejde med dig, så... I'll try to smooth things over with him. Just stay here, see what you can work out. Okay, knock him. That belongs to me. Whoop whoop. Nate, get out of here. Give me the dagger. They'll be here any Chloe, minute. Chloe, don't make me take it from you. How am I supposed to explain where it's gone? You'll think of something. I'm feeling for Always do. Just do one thing for me. Take that son of a bitch down. Få det svin ned. Det ser i orden. All right. What am I looking for? Kan ikke bare stikke lige i midten der. Der er hulker, ikke det? This all looks familiar. Pas. Der er de her fire forskellige maleriting, jeg står. Dem her, dem kan man... Okay, de fire, de skal stå de rette steder. Okay, nu er med. Earth element. Er den der... Earth element. Det må næsten være den der. Ikke den der. Jeg tror det er den der. This one's in the wrong spot. Hey. Så må det jo måtte være den anden i stedet for. Den her over. Åh, den er grøn den her. Nu forstår jeg det. Nu forstår jeg det. I get it. Så har vi en her, der er... Fire elements. Fire, du må den her over, ikke? Den er mærkelig fugle crap tingest. Yep. Så mangler vi den der mærkelige drage. Skal se, hvad det er for en. Vand. Vand er jo farven hvid.